Okay, det gør jeg så ikke igen. Jeg har allerede lavet første fejl. Jeg kommer til at filme videoen i vertical i stedet for horisont. Det er sådan en typisk Instagrammer-fejl, at man kommer til det. Tid til min allerførste YouTube-video. Skal vi fjerne alt det her. Velkommen til alle sammen. Mit navn det er Jørne, og jeg er en dansk rejseblogger/rejsefotograf. Jeg har valgt at starte en YouTube-kanal, så det her er den allerførste YouTube-video, som jeg overhovedet laver lige på nær den, jeg lavede før, som var vendt den forkerte vej, så jeg prøver lige at gøre det om en gang til. Som sagt, så er jeg en dansk rejseblogger, og også rejsefotograf. Det har jeg været i nogle år nu, og de seneste par år er der virkelig kommet fart i karrieren med fotografering og alt muligt rundt omkring i hele verden. Mit fokus det er sammen med min kæreste, at vi rejser ud i verden og vandrer rigtig meget. Vi hiker over alt i verden, og vi skal blandt andet nu her snart på Kilimanjaro en tur. Vi skal også på Mount Everest Base Camp her senere i år. Og faktisk her om et par dage skal vi til Norge. Som sagt er det her så den første YouTube-video, som jeg skal lave. Og det her er som sagt den første video her på YouTube. Jeg er aktiv i forvejen inde på Instagram, og jeg er også aktiv inde på TikTok. Men nu har jeg simpelthen valgt at prøve at starte den her YouTube-kanal op, efter at der er rigtig mange, som har spurgt mig og sagt, at Jørne, kunne du tænke dig at starte den her YouTube-kanal op? Og jeg har været sådan lidt, jeg ved sgu ikke rigtigt, om det er noget for mig. Men nu er jeg faktisk blevet rigtig fascineret af det, fordi jeg selv ser en masse YouTube og tænker, at det kunne sgu da være fedt at dele ud af mit liv. Og det er det, som den her YouTube-kanal den skal handle om. Den skal simpelthen handle om mit rejseliv. Og det er både, når jeg er ude i verden, der skal komme nogle klip fra. Men det er også, mens jeg er her i Danmark som nu. For det er sådan, at jeg rejser meget. Sådan, at det er så, at vi er afsted i udlandet. Så kommer vi hjem af i Danmark lidt. Og så rejser vi afsted igen. Og så kører det ellers bare sådan hele året igennem. Så planen er, at der skal laves en masse rejsekontent og deles en masse fede oplevelser her på YouTube. Og jeg vil egentlig også rigtig gerne lave nogle videoer, hvor jeg viser jer lidt om, hvordan det er at være det her rejseblogger og fotograf. Altså det arbejde, som der ligger imellem rejserne, men altså også det her arbejde, som der er under rejserne. For eksempel, hvordan man egentlig kan tjene penge på YouTube, hvordan man kan tjene penge på TikTok. Måske kommer jeg også til at kunne tjene penge her på YouTube, det ved man jo ikke, i form af at kanalen her den vokser. Det håber jeg jo, den gør. Men jeg har vist en masse arbejde foran mig, som jeg lige skal lære, for det er helt nyt for mig, den her måde, man arbejder på og agerer på her på YouTube. Men jeg håber, at I alle sammen kommer til at nyde godt af den her kanal, og så håber jeg også, at I vil subscribe, for det har jeg nemlig lært, at man skal huske at sige subscribe, subscribe, subscribe. Så det vil jeg selvfølgelig håbe, at I vil, sådan at det kommer til at give mig nogle fordele. Det var egentlig bare lige en kort lille introvideo her fra mig. Den allerførste YouTube-video, jeg har lavet. Og fremadrettet skal der jo nok blive uploadet en masse content herinde. Og ellers så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig dejlig fredag.